Nej, det er måske mig, kan så lave en video igen, for den fik pænt mange Yeah. vejs. Ja, gang spiller vi lidt online. Tog du jetflyet? Ja. Fuck dig, jeg skulle lige til at se den. Nå. Jeg Jeg sad ved, bare jeg lidt. styrer jeg flyver bare over, og så nakker dem der to, der ligger derovre med sniper. Ja, vi spiller sniper, vi prøver på til de andre. Jeg bruger Magnum og SSV. Nej, hvad hedder den? Det ved jeg ikke, hvad hedder. MP443 eller noget i den stil. Jeg tager bare en jeep. Jeg kommer lidt for langt ind der. Vi bliver skudt på for bjergene nede i spawn, Kasper. Men jeg kører bare stadig jeepen derop. Simpelthen ikke noget derop. Jeg prøver at se, om jeg kan få ham, der ligger her i bjergene. Jeg holder mig allermest over til det her bjerg herovre der. Jeg tror det var en fjende, så jeg gad lige lave roadkill. Fuck. Det gik bare ikke lige så godt. Så jeg snakker over Sky, som næsten kan regne ud for, at vi kan snakke ordentligt sammen. Og tænkte lige at lave en lille video, så I kunne prøve det. Se noget Battlefield 3. Hvor vi faktisk prøver at spille online, hvor vi arbejder sammen. Lige nu vil jeg bare lige have udryddet der sniper. Jeg har en 3-8, det er knap så godt. Ja, jeg kunne lige... Jeg kan op mod dig nu, Kasper. Jeg ser lige, hvor jeg kan dreje, det kan jeg her. What over en flyving. Jeg ved det ikke var din. Der kommer en kørende bag dig en jeep, Kasper. Jeg er død. Af sniper. Jeg har set ham. De ligger to over for det der bjerg deroppe. Jamen det er Hvad der. sagde til, nej, han ligger nede i... Ja. Jeg har De set ham. snipers med dig, mand. Eller med sig. Ja, jeg tror kun det var to, der på os. Lad mig spawn på dig. Og så dør han ikke på første skud, mand. Fik du ham? Nej, han døde ikke på første skud, men han er meget tæt på at dø. Møg sol. Altså ikke i virkeligheden, men i spillet. Wow, jeg kan godt se, der er sniper lidt oppe på bjerget. Krille, han ligger herovre bagved. Tager du dem, så tager jeg dem og ligger op på bjerget. De er meget nemmere at se. Jeg fik en af dem. Jamen, jeg kan ikke få ham herovre. Han er over til venstre for os nu, der er en anden også. Jeg har spottet ham herovre. Jeg har bare lidt problems. Krille, kan du ikke lige tage ham, var? Han ligger oven bag os. Hvor hen bag os? Jeg er død. Jeg har spottet ham for dig. Nej, du har en. Når du dør, så er han spottet væk. Jamen, han er død. Wow. Er han død, ham der, eller hvad? Ja. Wow, der står en lige ved siden af mig. Shit, jeg er død. Forresten, der står en ved nogle bunkers med sådan en sniper, som du har. Ja, okay. Det er ikke så godt. Der er en helikopter her. Jeg har taget den, så bare hoppe ud dernede. Ja, der er desværre en, der har hoppet ind. Wow. Jamen, så gider jeg sgu ikke med den. Fuck, han flyver lavt. Vi tager det bare I ned. don't like Jeg this spawner bare ved. Jeg tager bare et jetfly. Jeg kan ikke lide det her. Han flyver alt for lavt, mand. Altså, jeg prøvede at lave en Blaze 2 video derude i dag, men det gik ikke så godt. Du blev ved med at klippe dem fra og sætte dem sammen. Hun bare på en eller anden lag spikes og sådan noget, det kan nogen bare Krille, ikke. du bliver skudt efter. Jo, jeg crasher bare ned der, hvor de plejer at sidde. Ja, der er en masse deroppe. Jeg har set en af dem. Krille, der er en deroppe over dig. Skal jeg spotte dem for dig? Jeg har da set ham nu lige spottet der. Ham havde jeg Der er set. to deroppe. Rammer jeg dem? Nej, tror jeg ikke. Jeg er sgu ikke sikker. Der er der en af dem i hvert fald. Fik ham i headshotten der. Spot bonus. Yeah, jeg fik spot bonus. Hvad siger min points? 1377. Du har 1016. Jeg spawner på dig nu, Krille. Ja. Vi skal til Saturns beacon der. Skal jeg ikke lige prøve at flyve op i min lille helikopter? Jeg skal ikke nå den flyve ud på banen, tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg kan flyve ud på banen. Skyd du mig lige. Shit. Ja. Jeg tror, jeg dør. Det er helt flot til let, den her. Der. De ligger ikke deroppe lige nu. Gør det ikke? Kan du spotte nogen for mig? Ja, en tank. Der Der er er en en tank tank! Jeg kan godt se ham over den der, jeg tænker over, hvad fanden? Jeg er væk, mand. Jeg gemmer mig Eller bare ikke. for ham. Jeg blev skudt Det er på jo fra sådan. siden, jeg blev skudt på fra siden. Jeg kan ikke lige redde dig. Jeg er løbet langt væk fra den der tank der. Jeg spotter lige den tank der. Det har jeg gjort. Der kommer en helikopter nu.
Jeg prøver at se, hvor langt jeg kan ned mod deres base der. Så løb langs banegrænsen, så prøver at gemme mig lidt længere nedad. Hernede. For at se, om jeg kan få spottet nogle af dem, eller bare få skudt en af dem. Lol, her er der man bare bedre udsyn til, hvor de plejer at ligge. Jeg har fundet en. Det har jeg. Han løber derop. Jeg har skadet ham. Fik rigtig for. Ved du, hvor fristende det er, bare lige at løbe ud af Fik ham. Fik lige ballistik 12 gange scope til den her, Kasper. Okay, jeg er ude. Fuck. Og her kan jeg kigge lige, fik lige direkte ned i deres base. Tanken dræbte mig. Nå ja, husk nu, du må ikke spawn kill. Han kommer op til dig nu, Krølle. Han kan sgu ikke se, hvor jeg sidder. Spawn beacon, du er død. Det siger du i hvert fald. Nej, det er fordi jeg er under combat. Eller fordi der er sådan noget i nærheden nærmest, så kan man jo bare ikke spawn på nogen server. Nej, det gør han ikke. Nå, der er to. Jeg ved sgu godt, hvad det er. Det er det, jeg slog til der gør, som vi kan spawn på hinanden altid. Hvor sådan noget slår du til? Sådan noget squat, Nå, jeg døde tanken. Jeg prøver ikke at slå det fra og se, om det var det. Der kommer en helikopter nu. Han 6-9. Det er det, der hedder squat cover, jeg står til. Ja. Jeg tror bare, at der... Er du død, eller? Ja, jeg går lige ind og sætter det rigtige stik på. Bare spawn på mig, hvis der er. Jeg går lige ind og sætter det rigtige stik på. Det nye, jeg lige fik der. Det samme som du bruger. Er du oppe i bjergene, eller hvad? Nej. Der flyver. Flyver over bjergene, Ja. så jeg kan hoppe ud. Jeg er på vej derover. Wow, men der er en tank, der skubber på mig. Ses. Det zoomer helt vildt. Nej. Det sigter det ikke lige så godt som det jeg havde før, men det er fint nok. Men det zoomer meget mere, så det er bedre. Ej, jeg kommer lige at spawn på der, kom til suicide. Det er fedt, hvis jeg kan skyde meget længere, uden at behøve så sigt for lavt og sådan noget. Nå ja, forresten, vi har jo vores egen clan. Det havde jeg glemt. Nå ja, hvis nogen af jer, der vil være spiller Battlefield 3, så kan lige skrive til os, så kan vi være med i klan. ROC, det står for Rocat, fordi vi er Rocat udstyr, jeg er Rocat Cone og Rocat Titan mod. Det går direkt reklame. Og jeg joiner snart Vocat. Ja. Jeg har desværre ikke lige fået det endnu. Det får jeg på søndag. Men jeg kan ikke råd til at købe deres headset, der er med den der premium pack på Shark Gaming. Det headset, det er virkelig ubehageligt, jeg sidder med fundet i ørerne og sådan noget. Der vil jeg foreslå til Barrier V2. Det er den mic, jeg bruger lige nu, og den er faktisk fin der. Bare pas på tanken, Kasper. Det er ikke tanken, jeg er bange for. Der var en eller anden sniper, der skød på mig. Jeg kan ikke finde ham. Den zoomer da godt nok helt vildt, det 12 gange scope der. Ja, gør det. Det er den samme, du bruger. Jeg vil så tage en co-op mission lige nu. Det kan vi lave en video med lige om lidt, hvis der er noget, vi er færdige med rundt her. Jeg gider ikke miste vores XP. Nej. Det gider jeg Men vi ikke. tror, i hvert fald skal vi tage en af dem, vi ikke har prøvet nu. Ja, en af de nye. Vi har fået nogle nye co-op, da vi lavede den sidste video der. Eller han har fået dem, jeg har prøvet dem før. Men, what the shit. Hvor er det hen, hvor er det hen? Jeg spotter ham lige. Jeg har set ham. Ja, nej, jeg nåede ikke at spotte ham. Bagfra. Der kommer en fra bagfra, ja. Bare ikke se om jeg har 4%. Men du er ikke ham, jeg døde af. Jeg døde ham op i... Skal vi ikke bare sige det? Han har 12, hvad hedder det? Ja, skal vi ikke bare sige det var det? Kasper. Jo. Der fik vi se den anden, og haha.